Nu erfaringer fra den danske kommunereformen. Og Eva Sørensen professor i offentlig administrasjon og demokrati, og har mange år forsket i nye demokrati- og styreformer, og i særlig grad forsket på hvordan offentlig sektor kan bli mer innovativ. Så vær så god, Eva. Mange takk for at jeg får lov å komme og snakke med jer der. Jeg håper I forstår hva jeg sier. Jeg skal prøve å tale langsomt. Det er ikke sikkert det lykkes. Og jeg vil veldig gerne tale om mitt yndlingsemne, som jo netop er noget med, hva sker der i kommunerne? Hvordan har kommunestyret udviklet sig over tid? Det har jeg fulgt meget med omkring, det er selvfølgelig særligt i Danmark, men faktisk også i Norge. Jeg er jo faktisk professor 2 her i Bordø, så jeg har et særligt forhold til Norge, også fordi jeg går på ski her hver gang jeg har ferie, men også fordi jeg rent faktisk finder det veldig interessant, den udvikling og de forskelle, de lignader, der er mellem Danmark og Norge, veldig interessant. Og jeg har egentlig ikke tænkt mig at sige så meget om, hvordan den danske reformen egentlig ser ud. Jeg tror, mange af jer kender den godt. Jeg vil sige ganske kort om det, men jeg vil faktisk koncentrere mig om, hvad der er sket siden efter reformen. Hvad har det egentlig haft af betydning for de danske kommuner, at man fik den reform, man rent faktisk fik? Og jeg har valgt titlen Laboratorier for Innovation, og det antyder også lidt, hvad jeg ser faktisk, at de danske kommuner har blivet efter reformen. Kort om reformen, den danske reform jo, som blev sat i gang, diskussionen blev sat i gang i 2003, og man fik faktisk allerede vedtaget reformen i 2005, så det er en meget, meget kort periode. Jeg tror, vi kommer til at høre noget andet fra Finland om lidt. Men det var en meget, meget kort tidsperiode, det her forløb over, og man fik allerede realiseret reformen faktisk i perioden 2006-2007. Og en ting, som var meget markant her, det var faktisk, at reformen blev gennemført på frivillig basis. Man overlod det faktisk til kommunerne og sagde, hey, prøv at begynde snakken om, I kunne forestille jer at lægge jer sammen med nogle andre på kommunerne osv. osv. Så lå der selvfølgelig en tone hen over det hele, og hvis I ikke selv kan finde ud af det, kan vi være, at vi hjælper jer lidt osv. Men faktisk lykkedes det faktisk at bruge frivillighedsprincippet. Man kom i gang ude i kommunerne og gjorde det faktisk langt hen ad vejen selv. Og processen førte faktisk til omkring strukturen, at vi gik fra 275 kommuner til 98 kommuner. Ikke? Det er faktisk et stort fald i kommuneantal, som også betyder, at vi faktisk nu har en gennemsnits indbyggertal i de danske kommuner på 55 personer, sammenlignet med Norges 11.000. indbyggere i hver kommune. Så det er der en tilnær, der er klart. Samtidig med det, så har vi jo hele opgavedelen, som I også har snakket en del om, og jeg mener, det er fuldstændig rigtigt, som mange peger på i dag, at man kan ikke diskutere størrelse uden opgavefordeling. De to hænger vældig, vældig sammen. Og det, der skete i den danske sammenhæng, det var, at man også så en virkelig radikal overflytning af flere opgaver fra statslig og regionalt niveau ned til kommunerne, de nu større kommuner, som nu faktisk, og det synes jeg er markant at tænke på, at i dag er opgavefordelingen sådan i Danmark, at kommunerne faktisk er blevet producenter af den danske velfærdsstat. Altså, velfærdsstaten er orkestreret af staten, men udføres af kommunerne, parentes og regionerne også. Regionerne har sygehusene. Men derudover så er det faktisk kommunerne, der løfter hele opgaven og er ansvarlige for at skabe den danske velfærdsstat. Så det er rigtig, rigtig. Det er altså, det er faktisk, som vi også så i Terjes tal, 62,3% af den danske offentlige forbrug, som bliver brugt ude i kommunerne. Det er virkelig store ting. Og hvad er egentlig effekterne af det her? Jeg synes, der er i hvert fald to ting, vi må sige. På den ene side, så har vi fået nogle meget stærke kommuner ud af det her. Vi har fået nogle kommuner med rigtig mange kompetencer, rigtig mange ressourcer, rigtig meget man og woman power, eller hvad vi nu vil kalde det.
Og det er faktisk, der er sket noget rigtig interessant, som jeg ikke tror ret meget havde, mange havde tænkt på i forvejen. Og det er faktisk, at kommunerne nu er en stærk modspiller til staten. Kommunerne stiller sig op og siger, nej, det vil vi ikke, hvis de ikke kan lide, hvad staten gør. Og det er fordi, de har fået en ny selvtillid. En ny følelse af, nej, vi sætter også dagsordenen. Vi skal ikke bare lade os definere af, hvad staten gør. Vi skal sætte dagsordenen. Og det tror jeg nok, at staten har fået lidt af et chok. Vi har faktisk set en række kampe omkring centrale politiske og administrative spørgsmål i de sidste 25 år på grund af dette. Samtidig ser vi noget andet, som er vældig interessant. Det er faktisk blevet vældig, vældig prestigefyldt at være kommunalpolitiker. Det er faktisk, vi har faktisk set en række eksempler på, at folketingspolitikere har valgt fra og sagt, at vi vil hellere være ordførerne eller sidde ude i en kommune og lave forandringer ude i kommunerne, end vi vil sidde i Folketinget, jeres storting. Ikke? Det er faktisk en helt ny bevægelse, fordi det er blevet interessant, spændende, prestigefyldt at være ude i kommunerne, og der er masser af store opgaver, interessante, vigtige opgaver, og de opgaver, som politikerne har derude, er nogen, som befolkningen opfatter som vældig, vældig vigtige og relevante for dem. Samtidig har vi fået en større administrativ ledelseskapacitet. Vi taler i Danmark om djøfisering. Jeg ved ikke, om I kender begrebet. Det betyder, at økonomerne og politologerne og alle de der, de flytter ind og skubber de andre professioner ud. De kommer ind og overtager hele ledelsen. Det er jo så nogen, der er uddannet til professionelt at lede den offentlige sektor. Økonomerne og politologerne osv. Og der har man i virkeligheden, det ser vi i virkeligheden ikke, og de er nu også flyttet ind ude i kommunerne og begyndt at lave ledelse ude i kommunen og siger, og det der med ledelsesopgaven er vældig centralt, fordi det betyder faktisk, at når man begynder at tænke i ledelse mere end bare i opgaveløsning, så begynder man også at tænke i forandring. Så begynder man at få ambitioner. Og vi kan se alle de der nye djøffere, der er flyttet ind i de danske kommuner. Akademikere osv. osv. De har et forandringsperspektiv på kommunerne. De har ikke et driftsperspektiv. De siger, vi skal skabe noget stort, noget nyt, noget anderledes. Så derfor har vi også fået en helt anden debat ind i kommunen. Der er kommet ledere ind, som vil skabe forandring, simpelthen. Og de hiver politikerne med sig. Så vi er jo faktisk også begyndt at snakke meget om politisk ledelse ude i kommunerne. Hvordan kan politikerne, i stedet for bare at være repræsentanter for folket, som skal høres i forhold til forskellige diskussioner. Nej, så har vi fået et billede af politikere, som nogen, der skal være små Obamaer og sådan noget. Altså faktisk politikere, som skal ind og sige, hvor vil vi gerne hen med vores kommune? Hvordan skal fremtiden se ud for vores lokalsamfund? Og gå i dialog med borgerne omkring, hvor er det i virkeligheden, vores samfund skal hen? Og skabe billeder, skabe begejstring, skabe engagement. Endelig ser vi også, og det er i virkeligheden også det, den norske ekspertkommission har snakket en del om, altså vi ser, at kommunerne får mere professionel kampkraft. Vi får faktisk mulighed for at samle stærkere grupper af professionelle, som kan lave en højere kvalitet af service ude i kommunerne. Så samlet set stærkere kommuner. Samtidig med det skal vi så sige, at de opgaver, som kommunerne har fået, er også meget belastende, store og omfangsrige og svære. Fordi jeg sagde jo før, at kommunerne de er blevet hovedansvarlige for velfærdsstaten. De er faktisk, vil jeg sige, der er sket noget mentalt i Danmark også, som, hvor hele den der, det handler ikke bare om, at man skal løse nogle bestemte opgaver. Man skal faktisk ude i kommunerne selv tage ansvar for at sørge for, at kommunen og at blive overlevelsesdygtig som samfund betragtet, og også at samfundet udvikler sig. Kommunerne har faktisk fået en anden opgave. De ses i højere grad, ikke så meget bare som serviceleverandør, men også som samfundsbyggere. Det er altså en meget interessant udvikling, vi ser her. Ikke? Og staten siger lidt, jamen det, nu må I jo se, om I overhovedet kan overleve derude. Det er jo sådan set lidt jeres egen opgave også at sørge for, at I kan overleve derude. Så det er en helt ny tankegang, at man ikke bare skal være serviceproducent, men man skal skabe et overlevelsesdygtigt samfund sammen med det samfund.
Og nogle af de svære opgaver, man har fået, vil jeg sige, store opgaver, som bliver kastet hen på kommunernes bord, og staten siger, ja, nu må I komme i gang med at løse de her problemer. Det er jo sådan noget med at stoppe afvandringen fra land til by. Det er noget, der er væsentligt i Nordland. Det er noget med at sørge for at få stoppet den negative sociale arv. Et af de helt store problemer, også for eksempel i uddannelsessystemet. Hvordan sørger vi for, at folk, at børn, at folk, der ikke har fået uddannelse, får en uddannelse pludselig? Livstidsrelaterede sygdomme. Hvordan sørger vi for at få en sundere befolkning? Hvordan får vi integreret flygtninge? Hvordan håndterer vi effekter af klimaforandringer? Hvordan sikrer vi lokal vækst og udvikling? Alle de meget store, vanskelige spørgsmål, det er pludselig nogen, hvor staten siger, jamen det må I jo klare derude i kommunerne. Vi skal nok understøtte jer lidt, men det er faktisk jeres opgave at klare de her kæmpestore, vanskelige problemer. Så nok har man fået mange flere kræfter, men man har også fået nogle kæmpestore opgaver, som primært skal ordnes i kommunerne. Jeg vil sige, at det er det her møde mellem de der store udfordringer, og så det der med, at man har fået lidt mere selvtillid, og lidt mere pondus, og lidt mere lyst på opgaven, der faktisk gør, at de danske kommuner siden 2007 har udviklet sig til deciderede innovationslaboratorier. Altså vil jeg sige, det er helt vildt, hvad der er sket. Jeg har fulgt med i hele perioden og set, hvordan kommunerne er begyndt at arbejde på en radikal anderledes måde, netop fordi de kan se, at de kan ikke få løst de der opgaver uden at arbejde på en anden måde. De har ressourcerne, de har kompetencerne til innovation. Og så har de i virkeligheden også de udfordringer, der gør, at det bliver nødvendigt. Og det er i virkeligheden både økonomiske udfordringer, men altså også nogle service, omkring service, men også omkring det der med at sørge for, at samfundet kan overleve. Der er opgaven simpelthen så stor, så det er blevet nødvendigt at prøve at arbejde på en helt anden måde, hvis man skal lykkes med opgaven. I de første år der efter reformen, der var kommunerne meget op taget af at bruge innovationsdagsordenen til at skabe større effektivitet for at spare penge, vil jeg sige. Få mere ud af pengene. Det, der så har været rigtig sjovt for mig at se som forsker, det er, at i kraft af de projekter, som egentlig havde til formål at spare penge og skabe innovation, så er der kommet noget helt andet og mere ud af det. Og det har givet kommunen, og det gør i virkeligheden, at i dag er innovationsdagsordenen, den handler om alt muligt andet også. Og især handler den om at skabe meget mere kvalitet ud i den offentlige sektor. Og det skete jo på den måde, at man godt nok startede med nogle projekter, som skulle skabe mere effektivitet, og så opdagede man undervejs, at når man arbejder med innovation, så ændrer hele opgaveforståelsen sig. Hele synet på, hvad der kan lade sig gøre og ikke kan lade sig gøre, og så får man faktisk helt nye idéer, som gør, at man begynder at arbejde på en helt anden måde. Så i virkeligheden så er man i dag i gang med at skabe innovation, forstået på den måde, at man er ved at skabe en ny velfærdssamfund eller en ny velfærdsstat nedefra. Kommunerne er ved at skabe et helt nyt velfærdssamfund, som arbejder på en anden måde, som har en anden selvforståelse, som bruger nye metoder. Altså det er både noget med produkt, nye produkter, de ser på, hvad er en service på en ny måde. De ser også anderledes på politik. Hvad er det egentlig for, hvordan skal vi egentlig udvikle politik? Det kunne vi da gøre på helt nye måder. Nye processer, nye politiske processer, nye administrative processer, nye professionelle processer og nye måder at organisere det kommunale arbejde på. Vi skal lige stoppe op her hurtigt og snakke om, hvad er innovation egentlig for noget? Nu har jeg jo ikke så lang tid, så det bliver lidt hurtigt. Og så tænker jeg, hvad kan I virkelig hurtigt illustrere innovationsbegrebet? Og så kommer jeg til at tænke på højdespring. Ikke? Hvorfor det? Ja, det ved jeg ikke. Jeg synes bare, at det er i virkeligheden meget beskrivende for, hvad innovation er for noget. For innovation er en trinvis forandring, simpelthen, som skaber noget nyt. Og det vi ser, hvis vi lige ser på hende der, den unge dame, som er på vej over en pind ret højt op i luften, så kan vi faktisk se, hvordan har højdespringsteknikken udviklet sig gennem årene. Så det er et meget godt eksempel. Altså det startede jo faktisk med saksespring. Kan der nogen, der kan huske det? Den der, når man skal over stangen, ikke? Og i starten kommer man måske over lidt over 1,30 eller sådan noget, ikke? Men så var der nogen, der blev dygtigere og dygtigere og dygtigere til det, og så kom de op på 1,59, kvinderne der. Det var kvinderne. Så kunne de ikke komme højere op. De kunne simpelthen ikke komme højere op. Nu tænker I altså ind i hovedet på, at det her, det er jeres offentlige institution. Det er jeres, det er der, hvor I sidder. I kom til et punkt, og kunne ikke komme længere.
Så var der en eller anden, der fik den idé, at vi skulle prøve noget nyt. Det var ikke så radikalt, men det var da også radikalt, at man tænkte, man lægger lige ryggen tilbage, så man nærmest kommer til at ligge lidt mere ned, mens man sakser. Det kaldte man Eastern Cut-off. Så kom man helt op på 175. Man pressede den op på 175, så kunne man ikke komme længere igen. Og så kom man, så var der en, der tænkte, at vi må gøre noget helt andet. Så kom man til et nyt trinvis forandring. Så begyndte man at springe på hovedet. Ikke? Western Roll hedder det, ikke? Og nu er vi jo så kommet til det punkt, hvor nogen sagde, nej, vi skal tilbage til det der med at springe over med ryggen. Nu tager vi den her Fosbury Flop, er det, den hedder, ja. Og de er kommet op på 2,9 nu. 2,09 meter af damerne kommer op på nu. Men nu kan de heller ikke komme højere op. Jeg vil gerne have, at I tænkt jeres kommune sådan. I står i Fosbury Flop, I er kommet til 2,9, og I kan ikke komme længere op. Det er der, jeg mener, at de skandinaviske kommuner er. De danske kommuner er på vej over til det der næste, vi ikke ved, hvad er, for at springe. Ik? Og det siger noget om, hvor svært det er at skabe innovation, fordi når jeg tænker på, hvad det næste skal være for højdespringerne, så er jeg helt blank. Ik? Det er I sikkert også. Og det er også det, vi er med kommunerne. Så hele spørgsmålet er nu, hvordan opfinder vi det nye, som kommer efter de fantastiske velfærdskommuner, vi har, men hvordan bliver de endnu bedre? Og det er det, laboratoriet Danmark er inde i lige nu. Og det, de i virkeligheden er inde i, det er et laboratorium, der skal gøre tre ting. De skal for det første blive bedre til at få nye idéer til, hvad vi skal gøre. De skal så også være bedre til det, der er det næste skridt, og som vi er alt for dårlige til i kommunerne. Det er i virkeligheden, og det er det der med at også få realiseret de idéer, vi har. Arbejde med prototyper osv. osv. Hele den der ting, for vi har ikke skabt en innovation, før vi også har realiseret vores idéer og omskabt den til noget, der kan bruges. Og det sidste trin i en innovationstilgang, det er rent faktisk, at vi også får spredt dem. Vi får fortalt hinanden om de spændende innovationer, som vi rent faktisk får lavet, så vi kan få delt udbyttet af alt det spændende arbejde. Blandt andet kan man jo skynde sig at lære hinanden. Det er også derfor samarbejde, så nogle møder som i dag, er utrolig vigtige, specielt hvis de bruges til at udveksle erfaringer om nye måder at arbejde med tingene på, nye erfaringer osv. Problemet er, at vi alle sammen gerne vil være first movers. Vi skal være os, der har opfundet det, ellers er det ikke noget værd. Der er faktisk, og man laver også innovationspriser netop for at understøtte first movers. Der er nogle af de danske kommuner, de vil godt støtte op om det her med at faktisk lære, at vi skal lære hinanden, ikke? Og derfor så er de i virkeligheden begyndt at uddele noget, der hedder en copycat-pris, som gives til dem, der har stjålet med arme og ben fra andre. Det synes jeg er en pris, man skal overveje at indføre, en copycat-pris. For det er så værdifuldt, at vi stjæler fra hinanden i den offentlige sektor. Det må vi jo gerne i den offentlige sektor. Det må man ikke i den private sektor, for der har man patenter og alt muligt andet. Ikke? Men en af de ting, der er kommet frem i den danske innovationsarbejde, det er, den bedste vej til innovation, det er samarbejde. Det er faktisk det, man er blevet klar. Man skal simpelthen bringe sammen med nogen, som er anderledes end selv, som har noget anden viden, som har nogle nye perspektiver på det, man gør, for så kan man komme meget længere, hvis man skal skabe innovation. Innovationscirklen kan man tegne sådan her. Nu har jeg desværre ikke så lang tid, men der var meget, jeg kunne sige om den. Men altså, når man arbejder med innovation, så er det allerførste skridt, det er at tænke, har vi den rigtige problemforståelse. Et meget kort eksempel på et sted, hvor man ikke havde det, det var over i Herning på en produktionsskole, hvor man fik stort frafald af elever det første år, hver eneste år. Så tænkte man, hvad skal vi gøre ved det? Så sagde man, vi må lave noget bedre studievejledning, vi må bare lave noget mere opbakning til lektiehjælp til de studerende osv. Gjorde man en masse ud af, og det hjalp overhovedet ikke. Det hjalp ikke overhovedet. Så gjorde man det vanvittigt, at man begyndte at tale med eleverne om, hvad problemet kunne være. Hey, hvorfor er det, I falder fra? Hvad er det, der sker? Og så fik man en helt anden problemopfattelse, fordi man blev så klar over, at det var i virkeligheden, fordi de var ensomme. Mange elever var flyttet hjemmefra til en by og for at gå i skole. De var ensomme, og de kunne ikke finde ud af at lave mad. De havde brugt alle pengene den første uge i måneden, og så videre, og så videre. Og så begyndte man at hjælpe dem med det.
Og så i virkeligheden så kunne man begynde at arbejde videre med også at udvikle idéer sammen med de unge mennesker, men også med andre fra lokalsamfundet om, hvordan man gjorde det lettere at komme rejsende til en by som ung og blive der. Ideudvalgelsen bliver meget, meget bedre, hvis man har mange indover, som kan tage stilling til, om det vil være klogt at vælge den ene idé frem for den anden. Realiseringsfasen, det er utrolig afgørende blandt andet, at man har medarbejdere, brugere osv. med inde, for eksempel virksomheder. Hvis man skal udvikle en ny model for administrativ bistand til nye entreprenører i Bodø og nærmeste omvejen, så skal man da arbejde sammen med potentielle virksomheder og etablerede virksomheder om, hvordan det kan ske, hvis man skal have nye idéer. Når man skal evaluere, om noget har lykkes, så skal man selvfølgelig inddrage dem, der har viden om den evaluering. Og spredning, så gælder der, der har så mange ambassadører som overhovedet muligt inden. Jeg kan ikke nå det. Jeg har listet nogle eksempler på fantastiske innovationer i Danmark, danske kommuner. Altså, nogle af jer kender jo garanteret det her med hverdagsrehabilitering, som jo også er kommet til Norge. Altså, at man har ændret hele opfattelsen af, hvad ældreservice er. Altså, i stedet for at sige, at kommunen skal bringe omsorg, så siger man, at kommunen skal få de ældre til at blive længst muligt i eget liv, ved at hjælpe dem op på benene igen, hvis det overhovedet er muligt. Den til ændrede tilgang er skabt, er faktisk en politikinnovation, vil jeg kalde det, fordi man har omdefineret, hvad opgaven simpelthen består i hele ældreservicen. Skolen i virkeligheden er et virkelig interessant projekt, hvor man siger, skolen skal da bruge alle de ressourcer, der er ude i samfundet, når de skal lære eleverne noget. Så i Danmark er skolerne, og specielt der i Fredensborg, bruger man simpelthen hele samfundet, så skoleeleverne de render rundt i lokalsamfundet og lærer de steder, hvor der er nogle steder, der kan tilbyde læring. Og der kommer gæster ind fra lokalsamfundet hele tiden på skolen, fordi det kan bruges til at skabe læring. I unge, i Rudersdal bruger man unge til at bekæmpe alkoholmisbrug blandt unge mennesker. Man har simpelthen sagt, hvem er det, der ved, hvordan man skal få fat i eller en rigtig måde at lave misbrugsbekæmpelse, jamen det er der blandt unge, jamen det er der selvfølgelig de unge selv, og så videre, og så videre. Lige skal måske lige nævne noget, som er mit hjerte nært, det er blandt andet nye politiske arbejdsformer. Man har begyndt i Danmark at arbejde meget mere med projektorienterede arbejdsformer i det politiske liv, i stedet for at have de her stående udvalg, hvor man sidder og laver administration, jamen så laver man faktisk nogle politiske udvalg, hvor man tænker i politik, vision, nye ambitioner osv. osv. Jeg skal lige her til sidst, for jeg kan se, nu skal jeg stoppe, pege på, at der sker en hel masse i Danmark, men at der er altså også nogle barrierer. Fordi hvis man skal arbejde målrettet med samarbejdsdrevet innovation sammen med virksomheder, med brugere osv., jamen, og i virkeligheden også med andre kommuner. Jeg skulle måske lige nævne, at i takt med, at vi har fået større kommuner i Danmark, så er der blevet endnu mere interkommunalt samarbejde. Altså, det er simpelthen en positiv sammenhæng mellem, at jo mere større kommuner, jo større ambitioner, og derfor jo mere interkommunalt samarbejde. Det er lidt interessant, men altså... Generelt så skal kommunerne jo blive bedre til at arbejde ud af huset. Og det har vi jo lidt problemer med i Danmark, må jeg sige. Der er fire barrierer, jeg ganske hurtigt vil pege på, som vi arbejder benhårdt på at blive og overvinde i Danmark. Den første er den dominerende styringstænkning i den offentlige sektor i Danmark, og jeg tror også i Norge. Det er den der med, jamen, vi skal løse opgaverne, og vi ved, hvordan de skal løses, og samfundet er modtager af løsninger. Det er altså, den forhindrer faktisk, at man arbejder mere ud af huset, fordi man tror ikke rigtigt, at man kan få noget derudefra. Eller at man skal have noget derudefra. Gå ind og kig, gå ind og google Skanderborg Kommune 3.0. Der ser en kommune, som forsøger at angribe og udfordre hele den tænkning. En kommune, som siger, vi skal simpelthen se vores kommune som et fællesskab, hvor vi sammen med borgerne skal skabe forandring. Organisationsformerne opfordrer til, at man tænker i hierarkier, man tænker i interne, eller man tænker eller alle organiseringsformerne er rettet til, at man skal gøre noget der, hvor man er, og at det ikke kan betale sig at arbejde ud af huset. Det er karrierestrukturerne, det er budgetteringsformerne,
alle de her ting, de gør det mest interessant at blive inde i organisationen og ikke arbejde ud. Det er et kæmpe problem. Kulturen er alt for... vi har en alt for stærk nulfejlskultur. Vi er bange for at lave fejl. Vi tør ikke lave eksperimenter. Og den allersidste ting er måske ledelsesformerne. Må jeg hellere stoppe her, kan jeg se. Ledelsesformerne. Vi har sådan en forestilling om, at ledelsen ved, hvor vi skal hen. Så skal de bare have medarbejderne med. Nej, ledelse betyder, at man skal sætte nogen til at skabe innovation. Og det er en helt anden måde at tænke ledelsesopgaven på. Så der er store udfordringer, men jeg vil sige, at vi er godt i gang. Og det at få større kommuner har faktisk hjulpet os. Tak.